skal afsted, men vi skal også lede. Har du fundet et sted? Mhm. Og velkommen til den her vlog. Som I måske har lagt mærke til, så er jeg lige nu i Finland sammen med min kæreste. Og det er fordi, vi er blevet inviteret af Coca-Cola. Vi er i julemandens landsby, og jeg har altså ikke fået at vide, at jeg skal lave den her video. Men jeg skal nok alligevel lige sige reklame. Jeg laver den bare, fordi jeg synes, det er sjovt, og fordi jeg har lyst. Så vi er lige vågnet her i Roviani. Emi? Roviani? Et eller andet. Og vi er oppe i Nordfinland, i Lapland, så det betyder også, at der er mega meget sne. Og jeg skal lige se, hvad jeg sidder og kigger ud på nu, fordi vores udsigt er faktisk virkelig sej. Prøv lige at overveje det her snelandskab. Altså sådan, det er jo sjældent, det ser sådan her ud i Danmark efterhånden. Så det fangirlede jeg lidt over, da vi ankom. Men der er cirka en time, til vi skal mødes med de andre. Vi skal nemlig mødes med de andre kl. 9.30. Og det er fordi, der er sådan en masse skandinaviske influencer og sådan. Så det er sjovt, de alle sammen render rundt med det der Dyson Airwrap og Ox-støvler. Jeg har også købt moon boots til turen. Men vi skal i hvert fald lige hen og have noget morgenmad, og så skal vi have en mega fed dag i dag og i morgen. Jeg ved faktisk slet ikke, sådan, hvad der kommer til at ske, udover at vi skal sådan besøge julemandens landsby, og der sådan er rensdyr og sådan julestemning, så det bliver mega sjovt. Men i hvert fald, jeg synes egentlig bare, I skal følge med. Jeg tror, det her bliver en mega hyggelig vlog, og så skal vi egentlig bare hen og få noget morgenmad. Jeg ved, min kæreste, han er rigtig sulten. Det var lige, da vi stod op, men jeg skulle altså lige gøre mig klar, så livet min kæreste. Lad os lige hoppe ud til, om han står derude og venter. Den er lige omkring 10, og vi sidder i sådan en transferbus her, og vi har fået de bedste pladser. Helt foran, så kan vi ligesom se hele udsigten, og der er bare så flot her. Rigtig sådan snelandskabsagtigt. Jeg tror fuldstændig, jeg glemte at sige, hvad datoen var her i morges, men det er altså den 1. november, så vi får lige sådan lidt forskud på julemåneden. Altså, det er jo først 1. december om en måned. Men skal jeg, vi er allerede lidt i julehumør. Så vi skal egentlig ud til julemandens landsby, Santa Claus Village. Og vi lige kan forbi et skilt, hvor der står, den er om halvanden. Santa Park. Nå ja, Santa Park. Så det bliver lidt sjovt. Vi skal ud og lave noget, Coca-Cola har arrangeret et eller andet, vi skal lave. Så spændende. Jeg har glædet mig til at være en Finland babe. Ja, Santa Claus Village. 1 kilometer. Så vi er der nok lige med. Så koldt, men det er meget sjældent, at man oplever, at det er så koldt her. Det gør man ikke rigtigt. Men jeg synes sgu, det er mega fedt. Det er virkelig en vibe. Og man kan simpelthen krydse The Arctic Circle lige her. Den kører lige her. Så, whee! Nu er jeg officielt inde i The Arctic Circle. Hvad laver vi? Vi skriver et kort til noget kær familie. Ja, dem vil jeg have lyst til at skrive et kort til. Har du fundet af, hvem du vil skrive til? Du har fundet på at skrive til min mor. Jeg skriver til min familie i USA. Det er skide koldt. Ja, det er virkelig koldt. På ens fingre, altså man dør, når man ikke har vand på. Det niver rigtig godt. Ja. Så vi er inde i det officielle julemands postkontor, og vi skal have sendt vores postbrev afsted. Så kan vi også order a letter from Santa Claus. Så jeg har ordret a letter til mine to små lillebrødre. Hvilket vil sige, at Santa Claus han skriver et brev til dem, og jeg ved ikke, hvad der kommer til at stå i brevet. Men det bliver på engelsk, og det bliver i hvert fald sendt til deres adresse, så det bliver meget sjovt. Og så ankommer det til jul.
også noget frokost. Og jeg spiser sådan en her også. Vi er lige sat os i de her stole her. Oskjold, han er lige oppe og hente noget varm at drikke. Det er virkelig koldt. Altså, jeg kan ikke engang forstå det. Der ryger bare sådan damp ud af alles mund. Men vi skal se en eller anden lille form for video eller film. Det kommer til at foregå heroppe. Så jeg sidder lige, og så har jeg også fået et tæppe. Og så bliver der spillet julemusik. Det er mega hyggeligt. Ah! 1. december om en måned. Så er der blevet handlet gløk og en eller anden lækker kage. Prøv at se, hvor meget damp, der ryger ud af ens mund. Skål. Thank you so much. Vi har fået gave fra Santa. Hvad er det? Der skal hænge på juletræet. Ej, hvor du. Det er koldt, man. Ja, altså det er minus 30 grader nu. Nu er vi kørt med bussen hen til et andet sted, som er sådan en sauna experience. Vi er lige kommet ind i en lille hytte, hvor der er et bål i midten, og der er simpelthen også skumfiduser heromme bag mig, så det håber jeg, man kan få lov til at lave. Vi sidder lige her for varme. Det er så koldt udenfor. Vi hoppede i bikini i en badekåb. Jeg har taget min hue og min store jakke og et håndklæde rundt om udenover. Det er allerede blevet mørkt. Det bliver virkelig hurtigt mørkt her i Finland. Og vi er på vej hen til en sauna, og man kan også hoppe i vandet. It's not gonna happen with me. Men jeg tror faktisk, at... Nu skal jeg lige passe på, hvor jeg går. Jeg tror faktisk, at Skjold skal hoppe i vandet. Så det vil jeg selvfølgelig prøve at filme til jer. Det bliver for vildt. Så der er ligesom den her lille sti herude, og så er vandet her, men der er faktisk is på vandet, fordi det er så koldt. Altså, I fatter ikke, hvor koldt det er. Så jeg render rundt her i bare ben. Be careful, it's slippery. Ej, gør man. Så vi går simpelthen på isen lige nu. Det er for vildt. Hvis du går ned i det her vand, så er du seriøst sindssyg. Som I kan se, bare ben, moon boots, går på isen, på vej hen til en sauna. Fuck, det er virkelig koldt. Okay, så vi lige kommet ind i saunaen, og jeg tænker ikke lige at tage det med herind, men det ser faktisk vildt ud. I skal lige prøve at se. Som I kan se her, så har de skåret et hul i den her is, og vandet er seriøst 2 grader lige over frysepunkt. Det er for vildt, men nu skal vi herind og få varmen. Så ses om lidt. Skal du damper? Kameraet ikke, det damper for meget. Okay. Er nu? Ja, det er simpelthen det sygeste, det der. Den nordiske mand går nu i polarcirklens vand. Ej, hvor ser det sygt ud, det der skal. Fuck. Nu skal vi ind, hvor de alle sammen siger, ja, klapper jeg dig. Fuck, det var sejt, skat. Og min hånd fryser fast i håndtaget. Ej, jeg gjorde det. Ja, jeg fik en helt sejt bedre. Skal jeg. Klokken den er lidt i 7 nu, og vi lige kommet hjem på hotellet. Vi har simpelthen været ude indtil nu, og det har været en mega fed dag. Altså, det har været så flot, og jeg føler også, at jeg har fået lagt nogle fede stories op på Instagram. Træt mus. Og fordi Skjold har taget sneakers med, så er de blevet rigtig kolde og våde, så de ligger lige her ved radiatoren. Vi skal nemlig allerede mødes ude i lobbyen her sådan om en halv time, og det er fordi, vi så skal blive kørt hen til, hvor vi har dinner. Men det er først også meget rart, fordi vi er mega sultne. Jeg har lige touchet min makeup on, og så har jeg lige taget sådan en anden top på, der er lidt sådan finere i det. Because vi skal ud og spise, og jeg ved ikke lige helt sådan, hvor pænt det er. Men det er så sjovt at være sammen med sådan en masse influencer fra andre lande. Sådan, vi har snakket lidt med nogen, og der er sådan nogen fra Sydamerika, der er nogen fra Kroatien, der er nogen fra Spanien, der er nogen fra Finland, der er nogen fra Sverige. Jeg ved ikke, om der er nogen fra Norge, faktisk. Og vi er så de eneste fra Danmark. Eller jeg er den eneste fra Danmark. Er du også influencer, skat? Ja, det er. Og by the way, så skal jeg lige vise jer et tip, som jeg fandt ud af i dag. Fordi jeg har jo købt den her hvide jakke. Og vi ved alle sammen godt, hvordan det er, når man har makeup på. Og generelt jakker, der går sådan op. Fordi ligegyldigt, hvor meget makeup på, altså hvis bare du har makeup på, så smitter det bare af. Og det gider vi ikke, især ikke, når den er hvid. Men jeg har sådan en her fra Neo Noir, jeg har også købt. Og det er sådan en, der er højhalset. Og jeg tænker, hvis man alligevel skal have en stor jakke på, fordi det er koldt, så tænker jeg vel ikke, det gør noget, man også har sådan en her på. Fordi jeg tænker vel, det er koldt, hvis man går med en stor jakke. For der er videre lidt intet makeup at se, og jeg har altså haft makeup på. Det, som jeg har gjort hele dagen i dag, det er, jeg har bare taget den helt op. Sådan her. Og så kan man snilt bare have jakken på. Altså sådan, se, min makeup ryger ikke af i jakken. Det er genialt. Jeg ved ikke, om det var et godt tip, men jeg tænkte bare lige over det selv, og så tænkte jeg, det kan man jo faktisk bare gøre. Så du kan se clean ud, selvom du har en hvid jakke på. Jeg plejer bare at tage en plastikpose over hovedet. En plastikpose? Med et hul til munden. No, no, no.
hvor fanden? Altså, alt er rødt. Hvad sne? Shit. Ja, der er sådan nogle julelandskaber med Coca-Cola på vej herhen. De har virkelig gjort noget ud af det. Ja, vi er som sagt på vej op til restauranten. Og vi er så sultne. Klokken den er søs 8:15 nu. Jeg glæder mig til at få mad. Okay, så vi lige kommer indenfor, og det ser sådan her ud. Ej, det er sådan en middag med, ja, julemiddag. Almost every evening we can see the northern light also here. Okay, so today evening. Der kom lige sådan en mand ind, hvor vi alle sammen sad, og så sådan råbte han, der er nordlys, og så alle, de rejser bare op, de skreg og begyndte at løbe, og sådan, hvad sker der, så siger hende, jeg sidder ved siden af, det er fordi, der er nordlys, og så løb vi alle sammen ud, men der er ikke noget, jeg kan seriøst ikke se noget. Vi vil så gerne se nordlys, også fordi, der er helt klart himmel i dag, så det er en perfekt dag til at se nordlys, men jeg tror, det var lidt falsk alarm, men I skulle seriøst se, hvordan alle de løb, altså, what? Folk skulle bare have billeder, influencers in the wild, de skulle bare have billeder af det der nordlys, men jeg løb også lidt med. Wow, jeg er så træt. Vi er lige kommet hjem, og nu skal vi bare sove, og så ses vi i morgen. Fordi der er altså også en dag i morgen, og det bliver også fedt. Jeg har hørt noget om, vi skal slæde med rensdyr. Vi skal køre på slæde. Hedder det det? Så godnat, og så ses vi i morgen. Hey guys! Jeg hopper altså lige ind i vloggen her, fordi at det er blevet tid til månedens naked haul. Det ved jeg jo, at I godt kan lide. Og fordi det er november, og fordi det er den 20. november, hvor den her video den udkommer, så vil det altså sige, at Naked lige har skudt gang i deres Black Week sale. De afholder nemlig igen i år et kæmpe Black Week udsalg. Det vil altså også sige, at jeg ikke har en personlig rabatkode til jer denne gang, men der er altså en masse rabat at finde derinde. Generelt vil der være 30% på hele siden, men på tops og pants vil der være 40%. Jeg har igen fået bestilt en masse lækre items hjem, som jeg jo gerne vil vise jer. Der vil selvfølgelig være links til det hele, jeg viser ned i beskrivelseboksen. Og jeg har virkelig glædet mig til at unboxe den her, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Og imens jeg snakker om tingene, så vil der også lige komme et try-on haul her på siden, så I lige kan se, hvordan det ser ud. Så jeg rykker mig lige lidt. Okay, så det første, som jeg har bestilt, det er den her virkelig flotte frakke. Og nu hvor jeg har den i hænderne, så virker den bare så blød og i virkelig god kvalitet. Det er bare den her lange, oversized coat. Jeg har min i en størrelse 36, og som I kan se, så har den her virkelig, virkelig flotte farve, og den virker også til at være dejlig varm. Så det er jo dejligt her, hvor at, vi er på vej ind i vintermånederne. Så har jeg også bestilt en blazer, og det er altså den her blazer igen. Den minder faktisk lidt om jakken. Som I kan se her, har den her virkelig flotte farve. Det ligner virkelig sådan en meget eksklusiv blazer, den her, og den er også sådan lidt oversized i det, hvilket jeg helt klart bedst kan lide. Jeg har min i en størrelse 36, og jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg har aldrig rigtig været sådan den der mega blazer-type, men jeg føler godt, det kan noget, så man skal bare style det ordentligt, og så ville det være så nice at have på. Så har jeg bestilt en top, og det her er sådan en virkelig flot, pæn festtop. I kan lige se her, hvordan jeg har den på, men jeg har i hvert fald min i en størrelse small. Og så er jeg helt vild med farven, den her top har, og den er sådan, ja, det er ikke bare en plain top. Den er ligesom lidt speciel i det. Så har jeg også bestilt et par af deres twill suit pants, som jeg seriøst elsker. Jeg har haft dem her i en masse farver, og så så jeg den her camel farve, og den er seriøst så pæn. Og som I kan se, så har de sådan noget lækkert, lidt sådan ribbet stof i det. Det er i hvert fald virkelig nogle bukser, som har et mega sejt fit, og jeg har mine i en størrelse 38. Og dem ved jeg i hvert fald, at jeg kommer til at bruge en hel del. Så har jeg bestilt en cute lille top. Den her, den har jeg i en størrelse small, og som I kan se her, så er den sådan stribet rød og hvid. Den har sådan en knude her, så det ligesom twister lidt, og så er det jo sådan en bandeau top. Det, som jeg også godt kan lide ved Naked's bandeau tops, det er, at herinde, der er der ligesom syet sådan noget, ikke klister, men i hvert fald noget, der gør, at du ikke helt sådan føler, at du skal gå og sådan trække dem op. Det er i hvert fald mega sejt, og det har de i alle deres bandeau tops, så de kan virkelig godt finde ud af at lave bandeau tops, og det er ikke noget, du lægger mærke til, når du har den på. Så har jeg simpelthen bestilt endnu en frakke, denne gang i sort. Og det her, det er bare en plain sort, lidt oversized frakke. Jeg har min i en størrelse 36, og jeg føler bare, at det her, det er lidt af et must-have i en garderobe. Og så kan en sort long coat altså noget, fordi at du kan bare style den med næsten alt. Så ja, så har jeg bestilt endnu en jakke, og den her gang er det sådan en rigtig cool læderjakke. Den er i det her PU-stof, som minder meget om læder, og så har den den her mega seje mørkebrun farve. Jeg har min i en størrelse 36, og det er sådan en oversized bomber jacket. Jeg tror i hvert fald, at man kan style den her mega sejt, og jeg tror, altså den har virkelig det her sådan lidt vintage look over sig, hvilket jeg elsker. Så den glæder mig rigtig meget til at gå med. Så har jeg bestilt en overdel og en underdel, som faktisk lidt et sæt, men man kan selvfølgelig også bare købe dem hver for sig. Hvis vi starter med toppen her, så er det den her mega seje vest. Den sad i hvert fald mega godt på modellen inde på siden, og jeg har min i en størrelse 36. Så den her synes jeg bare virkede så nice, og især med de bukser til også. Jeg har nemlig også bestilt de her mega seje midwaist trousers, og begge delene er i sådan en meget mørkegrøn farve. En virkelig flot farve. De her, dem har jeg i en størrelse 38, og jeg glæder mig bare virkelig meget til at prøve det her sæt på. Jeg tror virkelig,
Det er cool. Og så fordi modellen havde et bælte på til det her look, som også bare så mega sejt ud. Og fordi jeg vidderligt ikke ejer et bælte, så har jeg altså også bestilt et bælte. Det er bare sådan et helt normalt sort bælte, og så har det sådan en gulddims her. Man kan få dem i forskellige størrelser. Jeg har valgt midi, small, medium, så det håber jeg passer mig. Og til allersidst, så har jeg altså også bestilt nogle benvarmere. Og det er faktisk fordi, at da jeg var i Finland, som vidderligt af den her vlog, så jeg bare en masse af de der scandi girls, der er lidt mere vant til kulden, end jeg er. Altså dem, der bor måske lidt mere nordligt. De rendte alle sammen rundt med moon boots, og så havde de altså sådan de her strømper. Hvad hedder de? Hvorfor glemte jeg, hvad de hedder? Knæstrømper? Nej, hvad hedder de? Leg warmers. Knævarmere. Benvarmere. Benvarmere! De hedder benvarmere. Og så jeg, at de havde fået dem inde hos Naked. Så man ved sgu aldrig, hvornår man lige kunne bruge nogle benvarmere. Jeg føler i hvert fald, at det bare er sådan et must til vinteren. Også bare generelt sådan at have underbukser, hvis man skal ud cykle eller et eller andet. De har dem i hvert fald både i den her flotte hvide farve, og så har de dem også i den her mørkegrå farve. Det var egentlig alt, som jeg havde bestilt inde hos Naked. Husk, at de lige nu har Black Week Sale, hvor I altså kan spare en masse procenter. Det er bare at gå ind og shoppe amok, hvis I har lyst. Hvis I mangler noget, så er det jo altid fedt, at I kunne spare. Jeg vil i hvert fald linke til alt det, som jeg viste jer her i videoen, ned i beskrivelseboksen, så I nemt bare lige kan finde det, hvis nu at I også godt kunne tænke jer noget af det, som jeg bestilte. Men i hvert fald, jeg vil ikke tage os tid længere. Nu synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe videre til Finland, hvor at vi er klar på dag 2. Så lad os bare komme videre med vloggen. Godmorgen. Så i dag er det blevet torsdag den 2. november 2023, og vi befinder os stadig her i Finland, som sagt. Vi har endnu en dag i dag, og det er vores sidste dag, så tager vi hjem i morgen tidlig. I dag er der blå himmel, og solen den skinner, så det er altså så flot. Også bare med det der sådan sne, der ligger på træerne. Jeg glæder mig faktisk virkelig meget til, sådan, hvad vi skal i dag. Tænk, hvis man så sådan en kæmpe el. Der findes jo ulve, elge. Nej, der er en el oppe i det der træ. Eller hvor det er. Vi skal se, om man kan zoome. Ja. Det er ikke rødt, det er sådan gråt, fordi det sikkert er finsk eren. Vi er blevet kørt hen til sådan en hal, og vi aner ikke, hvad vi skal. Altså, jeg kan lige prøve at se, hvordan det ser ud. Der er ligesom opdækket med sådan en masse langbord, og så har vi sådan skulle give vores jakke ud i garderoben. Så det bliver vildt sjovt, sådan, jeg aner vildt ikke, hvad vi skal. Hvad tror du, det er? Ingen idé, er det ikke bare for noget? Jo. There are about 500,000 people traveling to Lapland every year. Vi er færdige med at spise frokost nu, og nu er vi gået tilbage til julemandens landsby, hvor vi skal ind og besøge Mrs. Santa Claus Christmas Cottage. Så lad os se, hvad der befinder sig derinde. Jeg har hørt lidt rygter om, at der er en masse rensdyr. Så jeg tror, det er sådan noget, hvor vi skal måske køre på slæde med rensdyr. Og prøv lige at overveje det her. Altså, det er sådan virkelig vinterlandskab. Det er også blevet overskyet igen, så det sner faktisk lidt. Det ser seriøst så flot ud. Det er virkelig hyggeligt. Og der er en masse Coca-Cola-nisser, der render rundt. Gud, de er der. Der er et rensdyr i hvert fald. Men nu må vi se, hvad vi skal. Nu er vi kommet ind i Mrs. Santa's house, og her der kan man simpelthen pakke gaver ind med gavepapir. Vi er lige kommet udenfor igen, og rensdyrene de står altså frit tilgængelige nu. Der er ikke så mange mennesker nu. Der står en sød her, og han hedder Decent. På finsk vil jeg mærke, men det kunne jeg ikke lige udtale. Alle rensdyr her i Finland, de er ejet af nogen. Så ham her, han ejer Decent. Og det er lidt sødt, så har de dem lidt som sådan nogle kæledyr. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi at i ansigtet, så ligner de virkelig en ko. Altså, de har sådan en ko-ansigt. Men så har de det der gevir, som faktisk er behåret. Så hvert år, så smider de den der hud med hår-agtigt på geviret og sådan danner lyt. Ligesom sådan noget slangeskin. Og så er de faktisk også meget mindre, end jeg troede. Jeg ved ikke hvorfor, men det er måske, fordi man tænker på sådan en el. Og det er overhovedet ikke en el. En el er jo kæmpe. Og jeg har faktisk aldrig set et rensdyr før. I Danmark har man jo set sådan rådyr og dådyr, men aldrig et rensdyr. Så det er lidt sjovt og spændende at se. Men den er virkelig sød. Coca-Cola er i gang med at lave noget interviews herover. Jeg tror, de står og interviewer en nisse lige nu. Så lige nu, der står vi i kø til at komme ud og ride med de her rensdyr på en slæde. Så der er lige en lille kø foran os her, og man kan sidde sådan to og to i. Det ser mega hyggeligt ud. Jeg glæder mig faktisk til at prøve det. Det er sjovt. Vi kommer til at sidde med rensdyrs tæpper. Ja. Joggingtøj. Hvad
30 det her. Vi er kommet hjem nu igen på vores hotelværelse, og klokken den er 17. Vi er lidt tidligere hjemme i dag, end vi var i går. I går var virkelig tæt pakket program. Men i dag har der faktisk ikke været sådan så meget at lave, men det har bare været mega hyggeligt. Vi har været ude og køre på slæde med rensdyrene. Så lige nu der skal vi faktisk bare slappe lidt af. Og så er det allersidste på programmet her på den her tur. Det er vores allersidste dinner. Men det er sådan her om 2 timers tid cirka. Så vi har lige lidt free time, og der tænker jeg bare lige, at jeg skal ligge og måske se lidt Gossip Girl. Så ja. Klokken er blevet 19.30 nu, og vi skal mødes her i lobbyen med de andre. Så vi kommer til restauranten. Private event. Okay, så vi er kommet hjem på hotellet nu. Klokken den er 23.30. Det var så fedt, som vi nok også så her på vloggen til sidst. Er du gal, ham der DJ'ing? Altså, han spillede kun bangers. Og hvis bare det var sådan der, hver gang man var på natklub, at der bare blev spillet bangers. Fordi hvis der er noget, jeg godt kan lide, når jeg er på klub, så er det, at der bliver spillet noget ordentlig musik, man ægte kan danse til, og sådan virkelig bliver godt humør af. Og det kunne ham her altså godt formå. Jeg fik også sådan fundet ham på Instagram, og så har jeg lige sådan tagget ham i nogle stories. Han er så nice. Men der kørte en bus her kl. 23, og så kørte der en kl. 12, altså midnat. Og det var rigtig lokkende at blive, men fordi at vi skal op meget tidligt i morgen, fordi vi skal med et fly, så valgte vi lige at tænke lidt fornuftigt, og tænke, at vi skulle tidligere op i morgen, så det var nok en god idé lige at tage hjem. Men det var så nice, jeg gad ikke engang gå. Vækkeuret ringer lidt over 6 i morgen, så ja. Der sker ikke mere i den her vlog, så jeg tænker også, at jeg vil afslutte den. Skjolde, hvad skal de skrive, hvis de har set hele vejen hertil? Lapland. Okay. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Lapland. Det vil jeg takke dig for ved at like din kommentar. Og så har jeg ikke mere at sige, end at tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så husk at gøre det. Og så håber jeg bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer, og selvfølgelig på næste mandag. Hej hej.